Halløjsa YouTube. Jeg knipper dig ordentligt sygt meget. Løb! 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 Og for helvede, ikke mere, ikke mere, ikke mere, ikke mere, ikke mere, ikke mere. Men det er... Ej, det er jo ikke nogen sådan... Vent. Huda, det er skiltøjens for. Det skal være på normal. Kom til den. Det skal være på normal. Oh ja, det er ved at blive dag. Det er ved at blive dag. Ja. Lad det være med at slå mig. Hvad er den så på udenfor hjem? Hvor skal jeg bange? Du kommer fra. Luk for helvede! Så tak, mand. Kan du ikke også lave et stensværd til mig? Så kom her, din lille lort. Ja. Skulle da ikke 64, men... Det er 43, men okay. Nej, det er 44. Du skal ikke lave en ovn, vel? Du skal lave en stensværd. Hvad fanden er en stensværd? Hvorfor kaster du det brugte? Ej, jeg styrer dig. Ej, det er lige meget, det er lige meget. Jeg genbruger bare. Nej, det gjorde du ikke. Så. Den zombie. Fuck, det er sgu da ikke en zombie, mand. Jeg kommer! Det er sgu ikke en zombie. Nej! Det er ikke en skide zombie. Haha. Der er slimes! Dræb slimes! Det er ikke en zombie, mand. Vi skal dræbe slimesene! Jeg tror lige, jeg overvejer at sætte den på let, fordi det lægger lidt, når jeg har... Osa. Nej, nu er der ikke nogen slimes. Hvad skal vi overhovedet bruge slimes til? Slimeball. Slimepølser. Forkortelse. Nå, skal vi gå ud? Vi går på eventyr! Nej, eventyrtid. Vennerne med, for nu tager Jacob find afsted. Hunden Jacob find Thomas og på eventyrtid. Eventyrtid. Hvad siger du om eventyrtid? Tag vennerne med. For nu tager Jacob afsted. Hunden Jacob find Thomas. Hvordan? Sådan der, okay. Vi går på eventyr! Eventyrtid, tag vennerne med, for nu tør finde og Jacob afsted. Hunden Jacob find Thomas. Jeg tror det var en... Jeg har ikke særlig meget med tilbage. Du har da mere end det jeg har. Dø! Jeg tror lige, vi overvejer at gå tilbage og grille det her. Og det gør vi bare ned i grunden, hvis vi finder noget. Slag mig. Slagter du dem alle sammen? Jeg ved, hvad vi skal lave! Stor svamp. Stor svampetræ. Stor svampetræ. Ved du hvad jeg laver lige i ovnen? Så vi kan få noget mad. Hvorfor? Tænk ud det der, det er lort til af. Nej, det var med så ud. Du har allerede så aldrig noget. Bare tag alt i.
Ja, ja, ja. Let's go. Der er en pickaxe. En pickaxe. Tag den nu. Du har lavet en simpelthen. For helvede, så giv mig den dog. Du har lavet en. Nej, den er sgu da dårlig. Jeg smider den væk. Nej, hvad laver du? Nej, den er ikke engang dårlig. Den er fuld. Nej, den er ikke. Næsten fuld. Fanden er den? Det er lige meget. Nej, Det er lige meget. Jeg vil gerne have det. Okay. Så det er bare ulyst. Det er dig, du sagde det sgu da lige før. Men fanden tog kullet. Okay. For helvede. Jeg skal ikke tage kullet ud. Hvorfor har jeg ikke noget med? Jeg vil også noget. Jeg vil have min kylling. Så vil jeg have min shawarma. Ja, tak. Og så fik vi en fuld liv på 2 fuld. Det er en skid mad. Eventyr! Og for helvede, det gjorde ondt. Det er eventyr. Så er der nemme. UXP. Nu begynder det at lægge igen. Gå lige væk. Gå nu væk. Gå nu væk. Vi kommer tilbage lige om lidt. YouTube.